Jeg hedder Jesper Kampmann. Så er vi ved at slutte vores tur herude ved vandet. Jeg står i den nu udvidede Skovshoved Havn, og det synes jeg i høj grad er borgerne. De skal være opmærksom på, at vi har nogle fine havneanlæg. Den er blevet udvidet ganske kraftigt inden for de seneste par år. Og sammen med Hellerup Havn udgør det nu et skønt og stærkt maritimt miljø, som alle Gentofte borgere kan få glæde af. Men så sandelig også dem, som anløber havnen, især i sommermånederne. Det er basis for skønne oplevelser ude på havet. Og der ligger også fine klubber herinde. Kajakroerne har noget, kanoroerne har noget. Så jeg er blandt andet meget tilfreds med den udvikling, der har været med forskønnelse og udvidelse af Skovshoved Havn til glæde for sejlerne. I det hele taget er det hyggeligt at opholde sig ved vandet og få nogle gode views herudaf. Jeg hedder Jesper Kampmann. Jeg stiller op for Socialdemokratiet i Gentofte. Husk at stemme personligt.